Jeg har lavet min strikkeprøve her, og fået det antal masker, jeg skal have per 10 cm. Så nu er jeg klar til at starte. Så skal jeg bruge mit garn, min pinde, og så skal jeg starte med at slå op masker. Det gør man ved at finde enderne i begge garn. Og for at slå op til masker skal man have nok garn til det. Det jeg plejer at gøre, det er at først tage lidt garn, og så måle en udstrakt håndlængde 2 gange i ca. 10 masker. Så har jeg så nok garn, som vi skal bruge til det antal masker, som opskriften siger. Så nu skal vi slå op den første maske. Og ved at gøre det, så laver du en løkke, ligesom man skal knyde en knude. Den gør jeg så ved at bruge min tommeltot sådan her, og tage tråden, og vende den over, og tage tråden igen. Så får man en løkke. Prøv lige at se igen. Vender den, og tager tråden. Nu når du så har den første løkke, så tager du den på din strikpind og stramme. Det er smart, at det ikke er for stramt, fordi så kan det godt være lidt besværligt at strikke bagefter. Og så for at lave de resterende masker, så bliver jeg holde begge trådene med lillefingeren og sprede dem med pegefingeren og tommelfingeren og holde strikpinden sådan her. Og så henter jeg tråden her og henter den anden tråd igen. Så har du en maske. Så lige igen. Henter tråden her og den anden tråd igen. Og så har du en maske. Og sådan bliver du ved, indtil du har det antal masker, du skal have. Nu har jeg slået maskerne op, og jeg er klar til at starte på strikke. I denne opskrift strikker man arbejde ved at strikke frem og tilbage. Derfor skal man vende pinden sådan her, så man kan strikke frem her. Den første pinde, det er en vrangpind, og det gør man ved at tage tråden foran arbejde, tage en anden strikpinde og strikke en vrangmaske. Der findes forskellige måder at strikke vrangmasker på, men jeg viser jer den måde jeg bruger, og det er at holde pinden foran, tage strikpinden ind mellem den her pinde, hente tråden og ud igen. Så har du startet dit arbejde. Nu skal du strikke vrang hele vejen hen. Så du strikker altså med tråden foran arbejde, tager den højre strikpind ind i masken her, som du kan se, og henter tråden, og jeg holder den lidt med tommeltotten og ud igen, og tager masken af pinden og gør det samme igen. Og igen. Ind mellem masken, henter tråden og ud igen. Jeg har nu strikket hen til den sidste maske på pinden og vil vise, hvordan jeg vender arbejde. Så den sidste maske strikkes vrang. Og så tager man den her pind i den anden hånd, sådan at man igen har det, der skal strikkes i venstre hånd. Og så, den her pinde er nemlig en ret pinde. Og bagefter skal jeg vise forskel på, hvordan man kan se forskel på ret og vrang pinde.
Men nu skal man så strikke ret henover. For at strikke ret tager du tråden på pegefingeren, pinden i masken forfra, henter tråden igen af masken og masken af pinden. Ind i masken, henter tråden og pinden af masken. Ind i masken, henter tråden og pinden i masken. Og sådan skal du strikke hele vejen hen. Jeg vil gerne vise forskel på vrangside og retside. Her kan man nemlig se vrangsiden, fordi den har mange sådan nogle bølger-agtige. Så derfor kan man godt se, at på pinden, når det er sådan en bølge eller en klump her, så betyder det, at det er en vrangmaske, og man skal strikke vrang henover her. På den anden side derimod, så kan man se, at det er sådan helt fladt. Og maskerne ligner sådan nogle V-agtige. Det er så ret siden, og det er en ret maske. Man kan nemlig derfor se, at når man skal strikke den her side, så kan man se, at det er V'et, og det skal strikkes som en ret maske. Nu skal vi lukke arbejdet af. Og det kan man gøre både fra retsiden eller vrangsiden. Men det er nemmest at gøre det fra retsiden, fordi så skal man ikke strikke vrangmasker. Det man så gør, det er at starte med at strikke en retmaske helt almindelig. Så strikker man en retmaske mere. Sådan at man har 2 retmasker på højre pind. Og så tager man den første maske over den anden. Altså man tager pinden ind igennem her og løfter den over den anden maske. Og så strikker man en maske mere. Og så tager man den bagerste maske og løfter den over den anden maske. Og så bliver man ved. Jeg kan lige vise lidt tættere på. Man strikker altså en maske, så man har 2 masker på pinden. Så tager man venstre pind ind imellem de 2 maskerne og henter den bagerste maske. Og man kan godt bruge pegefingeren til at holde på den yderste maske her, mens man tager den masken over den anden maske. Og på den måde så lukker man arbejdet af. Nu har jeg kommet til den sidste maske, der skal lukkes af. Og der strikker man den som en ret, og tager den anden maske over, ligesom man har gjort. Og så for at afslutte arbejdet, så tager man, det er altid godt at have lidt tråd, så man ikke klipper tråden her, men at man lige har lidt tråd at arbejde med. Og klipper tråden. Og så kan man, så har man den her løkke. Og så plejer jeg tit at tage tråden igennem løkken. Og så stram til. Og så er det lukket af.